Hej, jeg hedder Julie Brun, og jeg er fysioterapeut, og vi skal i dag arbejde lidt med vores ryg. Rigtig mange sidder meget ned og arbejder ved computer hver dag, og man har mange sådan foroverbøjninger, så derfor så er det vigtigt, at vi lige får arbejdet os lidt bagover, så vi skal igennem lidt styrke for sådan at holde en god holdning i ryggen, og så lidt udstræk, hvor vi også lige udspænder de her muskler i ryggen. Jeg starter altid lige med at rulle lidt både for skuldrene her og for min rygsøjle, inden jeg går i gang med at træne. Jeg laver sådan noget, hvor jeg svejer ned og runder op. Så lige et par gange, hvor man arbejder hen over hele rygsøjlen, får den rullet godt igennem. Og får lidt varme i den. Og en gang mere. Og så lige sætter skuldrene godt på plads. Den første øvelse, vi skal lave, er et diagonalløft. Så man kommer lige ned på alle fire, lige trækker navlen lidt op, skyder skulderbladene godt op, så man har en god holdning her. Så løfter man ellers diagonalt, det vil sige højre arm og venstre ben. Løfter godt op og ned igen. Det er vigtigt at spænde i maven her, så at vi ligger helt lige og ikke tilter. Og den her øvelse, den arbejder altså hen over ryggen. Den arbejder også med den skulder på armen, vi løfter, og på ballen på det ben, vi løfter. Men ellers sætter den store krav til både styrkedelen om i ryggen, men også sådan stabilitet og balance. Fordi hvis man ikke spænder i maven, så vil man jo sådan tilte her. Så få spændt godt op i core, og så ellers køre nogle gange på den ene side. Og så kan man jo skifte og køre modsatte side. Stræk så godt man kan, løfter godt op og lukker sammen. Der er også nogle variationer af den her øvelse, hvis man vil. Man kan fx blive heroppe og lave sådan nogle små træk. Så arbejder vi endnu mere om i ryggen, i skuldre og med den her stabilitet i core. Og en anden variation kunne være, at man løfter op, kører ud til siden, frem igen og hjem. Op, ud til siden, frem og hjem. Når man kører ud her, og især herud, så arbejder man jo langt væk fra kernen, så der bliver vægtstangsarmen ligesom længere, og det sætter større krav til stabilitet og styrke, så man ikke vælter her. Så kommer ud, hele vejen ud, trækker tilbage og hjem. Stadig en masse styrke til hele bagsiden her. I kan eventuelt starte med at køre 8-10 gentagelser af den ene her, så kan man skifte over og køre sammen over på modsatte. Tilbage igen, så tager man 8, hvor vi laver de her små vip på toppen. Skifter over til modsatte og slutter med 8 af den udvidede version her til hver side. Frem, ud, hjem og tilbage. Nummer 2 øvelse er en ganske almindelig ryghævning, så der skal vi ned og ligge på maven. Hænderne under panden, løfter op og sænker igen. På samme måde arbejder vi rigtig meget over ryggen. Vi laver den her ekstension, altså bagoverbøjning af rygsøjlen. Det er musklerne, der laver den her bevægelse, så arbejder masser med styrke. Derudover i forhold til den anden, så støttede vi jo på den ene hånd før. Nu har man løftet begge, det vil sige, at der er noget mere vægt, som ryggen skal løfte op her. Så den er sådan lidt tungere for styrken. Til gengæld er der ikke lige så store krav til balance og stabilitet på den her øvelse. Men altså løfter op, sænker stille og roligt igen, kigger bare ned. Pas på, at man ikke giver slip på vejen ned, men holder ligesom igen. En variation til den her kunne være at løfte, strække, tilbage og hjem. Løft, stræk, tilbage og hjem. Igen så bliver den hårdere her, fordi når vi er ude, så er der meget mere vægt, vi skal have løftet, og vi er meget længere væk fra kernen. Hjem igen. En anden variation kunne være at løfte op, lave sådan en twist, kommer tilbage og ned. Op, twister i ryggen, tilbage og ned. Den er både hård, fordi det er lang tid, vi skal holde den heroppe, men også fordi det her twist, det ligesom kræver, at vi roterer omkring rygsøjlen, så man fanger nogle andre muskler i ryggen. Men 3 bud på en ryghævning. Den standardøvelsen, den hvor vi løfter fremad, og twistet. Eventuelt lave 10 stykker af hver øvelse. En anden variation af den her ryghævning, det er, at man i stedet for at løfte sin overkrop, nu hviler vi i overkroppen, og det vil sige panden ned i hænderne, men det er benene, der skal til at løftes. Så vi løfter op og sænker. Op og sænker. Så nu arbejder vi altså også over vores hofte, og det er ballerne, der er med til at lave den her ekstension, altså strække bagoverbøjning af hoften. Så vi arbejder både i
ballerne her, men helt klart også op i lænden. Så vi stadigvæk har noget styrke og stabilitet her om i lænden. Løft og kør ned. Den kan man også lave ved at løfte, sprede, samle og ned. Løft, ud, ind og ned. Igen, jo, når vi gør det her, så arbejder vi også rigtig meget med baller og lænd, men vi kommer også langt væk fra kernen, altså får en lang vækstangsarm, og det gør, at den bliver tung. Så se om vi kan presse den derud, ind og hjem. Roligt og kontrolleret, så vi ikke klasker fødderne i, men placerer dem stille og roligt ned. Og så slapper vi altså bare i hovedet imens. På samme måde som de andre kan du tage 10 gentagelser. Den her, du kan eventuelt også slutte med at sætte dem sammen. Så vi kører op, ud, ind og ned, op, ud, ind. Klart en progression, altså den sværeste øvelse af dem. Fordi vi løfter det hele, det sætter en masse krav til ryggen. Øvelse nummer 4 er knap så meget styrke som de andre, men en lidt mere sådan udstræk og opmærksomhedsøvelse. Vi skal om på alle 4, og så laver vi sådan en skift mellem at sveje og runde. Det den her øvelse blandt andet kan, det er, at den gør os opmærksom på kontrasten. Så det her med at runde i ryggen, og det her med at sveje. Så stå lige og mærk forskellen. Først og fremmest lige lær ryggen lidt at kende. Det er jo de her foroverbøjninger, vi har mange af på arbejde, så det er især strækket, altså når vi lige svejer, vi har brug for at lave ud over hverdagen. Så kom op, skiller skulderbladene fuldstændig fra hinanden, kommer ned og samler. Så vi ligesom laver et stræk i musklerne her, så de bliver strukket helt ud, og de bliver presset helt sammen forkortet her. Sørg for hele tiden at holde navlen godt op, så vi ikke står og falder sammen i lænden. Så pas på lænden ved lige at suge navlen godt op. Og kommer ud. Og på samme måde lige træk vejret med. Indånding og udånding. Lige så stille, når man har lavet et par stykker, så kan man komme længere og længere ud i den. Så kom helt op og strækker helt. Kigger bare lige lidt fremad. Passer på nakken igen. Og slut med 10 stykker af de her efter styrkeøvelserne. Femte og sidste øvelse i den her runde er også et stræk for ryggen. Der skal vi lige ned og så bare lave den her bagoverbøjning, ekstension så meget som vi overhovedet kan. Presser hoften ned i gulvet, kigger opad. Hvis det her det er for meget, så sæt albuerne i. Det laver samme bevægelse, men sætter knap så stort pres om i rygsøjlen og om i de her diskusskiver, der bliver presset sammen. Men hvis man kan, så pres jer selv lidt op. Trækker vejret. På udåndingen lader jeg sådan falde godt ned og øge presset her. Den her øvelse er rigtig god både for øvre ryg, fordi at man samler skulderbladene godt, får dem presset godt tilbage, skuldrene ned, væk fra ørerne. Men den er også god helt om i lænden, fordi at den laver det her pres. Man kan jo en gang imellem lige rulle ned, hvis det er, og komme op igen. Ja, den laver et pres på de her diskusskiver imellem rygsøjlen. Man kan sådan lidt forestille sig, at rygsøjlen er en burger, hvor diskusskiven er den her bøf, der ligger imellem. Og hvis man hele dagen lang har en foroverbøjning, så vil man jo presse i den ene ende af burgeren. Og det er ikke så godt, så vi skal gerne have et pres på modsatte side. Og det er blandt andet noget, man kan gøre ved at lave den her bagoverbøjning. Fordi vi presser præcis modsat ind og sidde på en kontorstol. Så se om I kan ligge her i presset i et minuts tid. Man kan eventuelt komme lidt ned undervejs, hvis man synes, det er for voldsomt. Lige tage en pause, eller komme ned på albuerne. Og kom op og stræk igen. Det var 5 øvelser, man kan lave hjemme på stuegulvet. Det kræver ingen redskaber, kun en måtte eller et håndklæde. Det kræver heller ikke særlig lang tid, så find sådan en måtte frem et par gange om ugen og lige få arbejdet lidt med ryggen og holdningen. Både lidt styrke og lidt udstræk.